Jeg er nu på vej ind i Faro Midtpunkt, hvor Socialdemokratiet har besluttet, at 2 blokke skal renoveres og laves om til et plejehjem. Jeg står her i Faro Midtpunkt foran de 2 blokke, som Socialdemokratiet har besluttet skal renoveres og laves om til plejehjem. Jeg ved godt, at vi i Venstre er blevet kritiseret for, at vi taler det her tilbud til de ældre ned. Men for det første, så mener vi ikke, at der reelt er tale om et tilbud. Det er jo ikke sådan, at de ældre her i kommunen kan skalte og valte imellem forskellige plejehjemstilbud eller forskellige ældreboliger. For det andet, så er det at sige sin mening jo ikke at tale tingene ned. Vi mener faktisk, at vælgerne har krav på at vide, hvad det er, politikerne går til valg på. Og i Venstre, der går vi altså til valg på en placering af et plejehjem, som ligger noget bedre end det her. En placering her mellem rustne jernplader, beton og mørke parkeringskælder er altså ikke optimal. Men jeg vil også godt sige, at når først projektet står færdigt, så tror vi derpå, at det bliver et rigtig godt plejehjem. Men placeringen, den er vi ikke enige i. Og det andet, vi ikke er enige i, det er, at man vælger at renovere i stedet for at bygge helt nyt. Det kunne man nemlig have gjort for nøjagtigt de samme penge. Men lad os ud og kigge på, hvad det er for en placering af plejehjem, som Venstre de går ind for. Nu er jeg taget op til plejecenter Lillevang i Farum. Det er et 15 år gammelt plejehjemsbyggeri. Og det er sådan en placering, og det er sådan et plejehjem, som Venstre vil arbejde for. Vi synes faktisk, at det er rimeligt nok, at vælgerne op til et kommunalvalg ved, hvad det er, politikerne står for. Og Venstre, vi står for placeringer og plejehjem som det her i Lillevang. Stem på Venstre til kommunalvalget den 19. november, og stem personligt på Gustav Juhl.